Denne sko er en del af Cross Safety-serien fra Krigsport. Han har en gummi ydersål, som er skridhæmmende og slidstærk. Han har en PU-mellemsål, som bevarer stødeabsorberingen i hele skoens levetid. En overdel i kombination af mikrofiber og tekstil, som gør skoen ekstra åndbar. En topforstærkning, så skoen tåler knælæggende arbejde. Skoen er 100% metalfri og har borelukning, så du kommer nemt ind og ud af din sko, og som spænder ens hver gang du tager den på.